Hej, jeg er Peter. Jeg er ejendomsmester i VA i Grønningen, som er en afdeling i Greve i Bo Vest. Vi har i samarbejde med vores bestyrelse og haveudvalg søgt støtte fra Nordea-fonden og VA's egen projekt Ind i det Grønne. Og med de penge har vi fået lavet vores lund, som består af frugttræer, frugtbuske som krydderurter og vilde blomster. Meningen med det her projekt er, at i vores lille område lever mange forskellige liv. Så derfor er det vigtigt at kunne mødes uformelt og i hyggelige omgivelser. Folk bruger det her område til afslapning, mødes med venner og familie, firmamøder eller skoler. Derfor er det også med det her formål at gøre området interessant og tilgængeligt for alle folk i alle aldre, unge som gamle. Vi ønsker også med det her projekt at forbedre levevilkårene for vores insekter og fugle. Fordi vores lund skal være et åndehul for alle, og især dem, som ikke kan bevæge sig særlig langt fra deres hjem.